fortæller, hvornår vi krydser den praktiske cirkel. Det, jeg har med her, jeg røber ikke, hvad det er. Men det her, det er selvfølgelig den grønlandske sol. Og det, den kommer, og den kommer i morgen. Det kan vi være helt sikre på. Godt, godt. Det her, det er selvfølgelig det grønlandske hav. Og når nu vi blander det sammen i den her år, hvad får vi så? Så får vi det. Og det skal vi selvfølgelig gøre. Vi venter lige på vores finske venner. De skulle lige have noget overtøj på. Så blander vi det lige. Og når han så siger, at nu passerer vi den arktiske cirkel, så skynder vi os helt op, så vi kan skåle alle sammen. Når vi så har gjort det, så er vi ikke færdige. Så har jeg noget til jer. Nu skal vi lige se, at de kommer. Gratis svømmetur. Ikke? Jo. Er det blevet køligere? Ja, det er også det, jeg mener, ikke? Det er vel polar, cirka. Ja, det er sådan tæt på. Nej, så det er derfor, det er jeg spørger. Du kan se, når du kommer fast. Ja, det er jeg også. Vi ser det. Men jeg tror, også lave sådan nogle lyser. Uden at vores finske venner er kommet endnu, så tror jeg, at vi laver blandingen. Ja, vi gør det. Du tager den der, og jeg tager den her. Og så hælder vi op til fra hver sin side, så skulle jeg jo gerne gå ind og blive grøn. Ja, jeg ved ikke. Jeg tror bare, så. Se. Jeg starter med at hælde det her op, så den stille og roligt. Jeg vil gerne have, at jeg hælder i også. Ja, så hælder du i. Oha. Er det sundhedsfarligt? Ja, det er ganske sundhedsfarligt, det her. Der er gået en lille kemiker en af jer, der kan jeg godt lide. Ikke lige mærke til farven, ikke? Jo. Det er det her Larsens slagfjerner. Se på den! Jeg tror også, ja. Du hælder bare sig, så længe der kan være noget i åbningen. Det er langt til siden, du har så meget juice i hænderne, hva'? Ja, det tror jeg også. Så nu får jeres glas her, og så må vi to lige finde ud af at hælde. Kan I være især lige at køre rundt, og så må I lige komme ind og så få hældt op, ikke? Det er også det. Sådan der. Har vi flere? Glas. Og mere glas. Og mere glas. Og mere. Og hvis vi lige lader glasene komme med herovre. Der var et mere her, så. Flere. Flere. Tager vi lige en smuk første gang. Vi ser, den er virkelig. Kom han, så drik det. Og jeg kan lige til de sidste, der kommer nu. Fortæl, at vi nåede lige at lave en chance, inden I kom, med at vi havde en blå kande her med den grønlandske vand, altså havet i Grønland. Og så havde vi solen i Grønland i det her, og det blandede vi så sammen til Grønland. Det kunne ikke være anderledes. Nu prøver vi, om vi kan få hældt op her. I will explain to you later. Så skal vi prøve. Jeg ved ikke, hvordan det her er, men nu prøver vi. Det går fint. Og jeg ved ikke, vi tager lige sådan lidt i starten, ikke? Prøv, så vi skal prøve, der er til alle værker. Ja, så vi kan fedte rundt. Ja, tak. Så er det nu, det er der. Ja, er det nu? Ja, var det det, vi sagde? Ja, 66. Så er det lige før, vi skynder os bare lidt. Fantastisk, ja. Hvem mangler? Okay, hvad kender du? Sådan. Hvem mangler vi? Jeg lukker dig til at tage et foto af min far og jeg. Ja, det er det, jeg tror, ja. Vil du gøre det? Ja, velkommen til at være med på et foto her. Siger du også, hvad du bare tænker? Ja, det vil jeg meget gerne.